Ja, man må jo klare sig med det, man nu har, når man nu kan. I effectuation er der jo et begreb, der hedder unexpected events, og det må man sige, når man har en datter på et andet, så er det en af de ting, der kan ske, det er, at hun jo lige pludselig bliver syg, og så skal man en tur til lægen for at finde ud af, hvad det er for noget. Jeg tror nu nok, det skal gå. Jeg sidder her i bagsmækken på min bil, og i øvrigt laver den her lille video, bare for at vise, hvor meget man egentlig kan efterhånden, og hvor lidt man måske i virkeligheden har brug for et klasselokale, eller kan bruge tingene på en anden måde. Så er jeg her ved Solrød, og sidder og laver den her video, for ligesom at forklare ganske kort, hvad er det, vi skal i gang med her i september måned, hvad er den her min studieby, det som jeg har bedt jer om at forholde jer til, som vi kickstarter i morgen med vores studietur rundt omkring i Næstved by, hvor vi starter klokken 10 minutter over 9 nede på biblioteket, for ligesom at se, hvad er det for et bibliotek, vi har at gøre med. Det er super fedt. Det er samtidig også der, hvor borgerservice er, og det er lige ved siden af Grønnegade Kaserne, og generelt et ret vigtigt sted at kende, synes jeg, som et omdrejningspunkt her i byen. Så når vi er færdige med det, så bevæger vi os ned til remisen. Der har vi fra 10 til 12 fået lov til at låne et lokale af en af vores tætte samarbejdspartnere, og vi er også en af deres kunder, de hjælper måske også lidt på det. Men remisen er et iværksættersted, hvor vi skal være fra 10 til 12. Dernede der får vi besøg af Martin og Maja. Martin er fra Næstved Bibliotek, undskyld. Og det var ikke muligt at låne deres lokale, som de ellers har ved siden af. Men vi har fået lov til at låne remisens lokale til det her, hvor vi virkelig har fået lov til at dykke nærmere ned i, hvad er Næstved Bibliotek for en størrelse, hvad er remisen. Så får vi besøg af Maja, som kommer fra Næstved Kommunes Kultur- og Fritidsforvaltning, og fortæller omkring, hvad er det for nogle tilbud, der i hele tiden er her, som er relevante for jer som unge mennesker og som studerende. Hvad kan man bruge Næstved til, hvis man er en forening? Hvad kan man bruge det til, hvis man jo bare har lyst til at bruge byen? Når vi er færdige med det, så skal vi have noget frokost. Jeg tænker, vi tager forbi VUC Storstrøm, der ligger lige ved siden af. Jeg har et sindssygt godt kafeterie, og et sindssygt spændende sted i øvrigt, som jeg også synes er vigtigt et eller andet sted at kunne kende. Når vi er færdige med det, så klokken 12:15, der mødes vi med Nikolaj fra Næstved Cityforening nede ved stationen, og så har vi aftalt en lille rundtur rundt omkring i byen, hvor vi går rundt og ser, hvad er Næstved midtby for en størrelse i særdeleshed som handelsby, og hvad er der af ting, der måske er relevante for jer, men også hvordan er det, vi kan bruge byen, fordi det er faktisk en ret fed by. Når vi så er færdige med den del, så klokken 14, der mødes vi med Dennis Thyssen fra Næstved Erhverv, og ligesom samler op på, hvad er Næstved for en erhvervsstørrelse. Forhåbentlig så må man lave en masse samarbejde, videre der. Der er masser af muligheder for studiesarbejde, der er masser af muligheder for i øvrigt også at få et mega fedt arbejde, når I er færdiguddannet. Så vi prøver virkelig at lave den her samlede pakke, hvor vi siger, hvad er det for en studieby? Grunden til, at jeg har valgt at hælde min studieby og lave det her projekt, det er, fordi I alle sammen har en eller anden holdning til, hvad er det, der skal til? Hvad er det for en type velkomst, I gerne vil have? I er jo målgruppen, og hvad kunne være smartere end det? Det her spænder jo i virkeligheden sammen med den effektuelle proces, og hvis vi ligesom kigger ganske kort på det, så kan I se, at på den effektuelle proces, som vi kommer til at gennemgå det her, det skal jeg nok sørge for, at I bliver 100 meter mester i. Jamen, vi skal kigge på, hvad er det for nogle ressourcer, I har? Det er means. Hvad er det for nogle goals, vi kan gøre? Jamen, eksempelvis et af de goals, jeg lidt har sat for jer, det er, at vi skal lave et eller andet projekt omkring min studieby. Altså at designe og udvikle en eller anden form for velkomstpakke til nye studerende, der akkurat ligesom jer tropper op og lige pludselig har Næstved som studieby. I er fuldstændig midt i det. Det er også derfor, at vi allerede nu har en masse ressourcer, vi virkelig kan gøre det. I er målgruppen. Det kan jo ikke blive meget smartere, så jeg ved, I har sindssygt meget at byde ind med. Det håber jeg, at vi får sat rigtig godt i scene her. Der er meget, meget stor opbakning til det her projekt for alle vores samarbejdspartnere, og de glæder sig rigtig meget til et eller andet sted at høre, hvad det er, I har. Jeg skal nok sørge for at holde gryden i kog, men ellers så kommer vi til at arbejde rigtig meget med det her i september, samtidig med, at I også begynder stille og roligt at sætte jeres eget projekt i gang undervejs. Men de her stakeholder commitments, i virkeligheden, når vi allerede har så mange, der under så lynhurtigt tropper op, så er det fordi, det er et projekt, der gerne vil noget. Så det, at der allerede er 5 samarbejdsaktører, der vælger at bruge så meget af deres ressourcer på os, vidner jo om, at der er en eller anden form for interesse. Så der har vi allerede opnået en masse commitment. Havde jeg nu ikke opnået noget commitment, altså nogle forpligtelser, så kunne det godt være, at jeg havde skudt den her til hjørnet, så okay, det er måske ikke lige nu. Her viser ikke at være tilfældet, der viser at være sindssygt meget vilje til det. Så vi får nogle super fede interactions, nogle super fede målsætninger, som I er med til at definere. Så får vi nogle nye ressourcer, vi får nogle nye målsætninger. Så kommer der helt sikkert også til at ske noget changes in the environment omkring os, og så forhåbentligvis kommer vi til at ende med et eller andet i slutningen af september, som jeg tænker, det skal I have lov til at præsentere for de her samarbejdspartnere, vi har.
der kommer sikkert en borgmester, der kommer sikkert alle mulige andre ting, fordi det her det er noget, der er vigtigt, og det er noget, der er relevant, og det er noget, som I ligger inde med en masse viden omkring. Så bare lige ganske kort, jeg håber, at det er et projekt, som I kan se jer selv i. I har i hvert fald en masse ressourcer for det, og jeg vil i hvert fald bede om at gå til det her med den fedest mulige energi, og sørge for at støtte op om det, og så bare give en fuld smadre med det. Og så imponere os, gør os begejstret. Jeg skal i hvert fald nok gøre mit for et eller andet sted at holde energien op, men jeg ved, I ligger inde med rigtig mange ting. Jeg kan selv huske, da jeg var studerende i Herning, der fik jeg sådan en fed velkomstpakke, der gjorde, at jeg bare følte mig velkommen i byen med det samme. Lidt det samme er i virkeligheden noget af det, jeg drømmer om, at I er med til at definere. Vi når jo nok ikke at blive færdige, men det kunne da være meget cool at have en prototype, som vi kommer tilbage til. Der er også lidt design-tænkning ind over det her, og lidt mindset og nogle andre ting. Så det var en ganske kort introduktion til det. Jeg håber, at det var med til at give jer lidt mere vidsthed omkring det. Her i bagsmækken af min Peugeot 308 stationcar med en datter, der ligger der og mig småsløj.